Rødovre, de startede lidt bedre end jeg, kan man sige, her i kampen, men I fik kæmpet tilbage og sluttede bedst af. Kan vi få dine ord på de 60 minutter? Ja, altså, vi blev bare ved med at tro på det og spille hårdt, og Simon han stod en fantastisk kamp i dag og holdt os ind i kampen i starten, så kado til ham, og så ved vi, at vi har nogle gode målscorer, der kan afgøre kampen, og det gjorde de i dag. Den defensiv, du selv er en del af, det virker som om, der er blevet skruet på de rigtige knapper her i løbet af de sidste kampe. I lukker ikke ret mange mål ind. Hvad er det, der bare fungerer? Jo, men altså, vi stoler på hinanden og spiller stenhårdt, og det behøver ikke se fancy ud. Vi skal bare spille simpelt og lukke af. I begynder også at ligne et hold, hvor en halv chance, så er der mål. Er det selvtilliden, der bare stille og roligt begynder at vise sig nu også? Eller? Ja, det tror jeg. Jeg synes også, vores angrebet ser rigtig skarpe ud, så det er dejligt. Så lige til sidst her, de næste kampe, det er vel bare at fortsætte på bølgen? Det er det helt sikkert. Der er lidt tid til næste kamp igen nu, men ja, vi skal bare træne hårdt, og så spiller vi en god kamp næste fredag også. Tak for det. Tillykke, Bjelle.